Nej, vi klipper det bare fra, når vi... Filmer du overhovedet? Ja, sgu. Okay. Ej, bare hold den på Chris hele tiden. Chris! Nå, undskyld. Hold den på Chris! Hold den på Chris! Så vi Jeg filmer bolden også. Nej, Christoffer! Har du en bussemænder? Åh. Det var skys! Ej! Jeg kan tage på de fingre for. Kom nu. Så film nu for. Åh! Ja, du gider ikke til det her seriøst. Ja, fucking... Du skal jo filme det på ham, sådan, så vi ser, hvad han laver. Hele tiden. Okay, nu bytter vi. Okay. Åh! Ved I, hvad jeg har fundet ud af? Jeg har fingre på hele tiden. Nej! Nyt, det har jeg ikke. Godt. Ja. Kom nu! Fuck, jeg skal ikke stoppe. Kom her. Du skal filme mig, tror jeg. Nu har jeg totalt optaget. Jeg tænker, at der sidder noget skyder. Åh, sygt. Får lige sådan en aflevering der. Han tager jo i går, mand. Fuck, hvor sygt. Hvad for? Jeg skriver med dig. Ready? Hallo, stop nu den lille lortevideo. Der er kun gået 3 minutter og en halv. Næsten. Ja. Ligesom der er kommet 1 minut og et halvt. Jeg taber altså hele tiden. Fanden til. I telefonen. Hvorfor fanden